Hej, Robin fra Naturshop.dk. I dag vil vi prøve at kigge lidt på Tweed, og hvordan du har med Tweed en masse fede muligheder for at inkorporere flere farver i din garderobe og i dit tøjvalg generelt. Os mænd er jo nok typisk anset for at være en lille smule kedelige i vores farvevalg. Måske er vi en tendens til at vælge de sorte farver eller de lidt mere mørke farver, såsom navy og brun. Og sjældent så panger vi ud med gul eller rød eller lyserød for den sags skyld. Og der er Tweed jo en glimrende mulighed for at måske at gå lidt på eventyr i lidt flere farver i sin garderobe. For eksempel så har vi jo vesten her, der er jo på sigt, altså nu ser vi selvfølgelig lidt på afstand på video her, men den har en mørkelig, grønlig baggrund, og så har den de gullige og bordeaux-røde striber i. Så kan man jo uden at smide den helt store gule sweater på, kan man jo for eksempel tage et slips her, der har gule farver i, og så inkorporere det. Allerede der vil du jo allerede have et mere farverigt udtryk. Og den vil jo også opfange de gule striber i tweeden her. Så det er en fed måde at bruge tweed til at inkorporere lidt flere farver i ens normale garderobe. Prøv det, hvis du godt kunne tænke dig at inkorporere lidt flere farver i din hverdag.